9. klasse. Folkeskoleeksamen i matematik her til maj bliver nemlig markant lettere, end den var sidste år. I aftes kunne vi her på nyhederne fortælle, at eleverne sidste år fik markant lavere matematikkarakterer end tidligere. Nu slækkes der altså på kravene, men samtidig så er der udbrudt noget, der ligner en krig blandt matematiklærerne om årsagen til det kraftige karakterfald. Skal det være råd i dag? Velkommen til fronten. Vi er på Strandgårdsskolen i Ishøj. Her raser en lærer over, at matematik er blevet til et fag, hvor der kræves ekstraordinære evner i dansk. Det er jo ikke en magistergrad i samfundsfag, de er til en matematikprøve, og det skulle opgaverne meget, meget gerne afspejle. Flot, det er super flot her, yes. Mange mener, at de svære prøver var skyld i de lave karakterer sidste sommer, og Niels Olsen føler, at de ramte hans 9. klasse hårdt. Jeg er ked af, at de der børn, der har slidt og slæbt, bliver fældet på sproget. Jeg havde i hvert fald 2 tyrkskurs drenge, en dansk dreng, som havde høj matematisk intelligens. De landede på et 7-tal. Jeg siger ikke faktisk sådan. Det var jeg så blevet skuffet. De skulle have 12. Her er de famøse eksamensopgaver fra sidste sommer, der nu er i skudlinjen. De er meget teksttunge. Ifølge Niels Olsen så tunge, at de tårner sig op foran eleverne som en Berlinmur. Men de er i tråd med de knap 3 år gamle læseplaner, der skal knytte matematikken sammen med virkeligheden og hverdagen. Det er dagligdags sprog, og det er de informationer, som eleverne de får via internettet og andre medier, blandt andet også gennem TV2 og aviserne. Men er det ikke et højt liksniveau? Der er jo nogle af de ord, sådan noget som statstilskud og så videre, som de også skal forstå. Jo, men det mener jeg også, at elever i 9. klasse bør have kendskab til. Det står det i, hvordan du gør. Nu kommer hjælpen. Michael Skånstrøm sidder med i den opgavekommission, der laver eksamensopgaverne, og han varsler, at antallet af opgaver falder i år fra 32 til 26. Dermed bliver der mere tid til hver opgave. Der var faktisk mange, der havde tidsproblemer, og vi ønsker på den måde ikke at lade tiden være en afgørende faktor for elevernes karakter. Selvfølgelig skal de gøre det i et vist tempo, men det må ikke være tiden, der forhindrer dem i at få en ordentlig karakter, hvis de er gode nok. Det er rigtigt. Det er bare lige videre ud af landevejen. Men det er slet ikke færre opgaver, som Niels Olsen efterlyser. Det er opgaver, der er lettere at læse og forstå. Jeg efterspørger mere kvalitet. Jeg efterspørger mere matematisk faglig kvalitet, og ikke hvor mange opgaver. Det er fuldstændig ligegyldigt. I nyhederne i aftes var matematiklærer desperat over, at der ikke er råd til lærebøger, der støtter de nye læseplaner. Men det har Michael Skånstrøm et godt råd for. Det er at rive nogle sider ud af lærebøger, de gamle lærebøger, bruge det fra de gamle lærebøger, der er bedst, og så i sætte sin egen undervisning i forhold til det, der står i fælles mål, og i forhold til de elever, man har med at gøre. Det er der ikke nogen, der kender. Jeg siger, at mindst halvdelen kan man godt med. Ja, Danmarks Matematiklærerforening vil nu have undersøgt, hvorfor karaktererne altså rastlede ned sidste sommer.